Jamen, vi er her på Smukfest, fordi at vi gerne vil være steder, hvor der kommer rigtig mange mennesker. Og et af de steder, hvor det færdes, det er lige nu her på Smukfest i Skanderborg. Det vi har gjort, det er, at vi har tilføjet billedkunst og viser publikum, hvad kunst også kan være. Og det kan være en gynge ude på Skanderborg Sø. Kannst mal das herkippen, das ist gut so reflektiert. Jeg forstår Skanderborg Festival som et stort social skulptur. Jeg tænker på, at folk vil gerne selvfølgelig opleve her, dele deres oplevelser, og det vil gerne understrege selvfølgelig med mit værk, hvor man har en oplevelse, der er helt individuel. Man skaber en dialog selvfølgelig, folk der kigger på en scene, og kan dele den der moment faktisk. Det her er jo en af mange tiltag, men det er også et tiltag, som starter en strategi, vi i forvejen havde lagt, at vi gerne vil arbejde sammen med flere kunstnere, gerne arbejde sammen med dygtige designer og arkitekter, som kan sammen med os udvikle festivalen til at blive helt unik. Den er helt vildt sjov. Det er pisse svært at komme op på. Og derfor har vi lavet det her samarbejde med den her meget store gynge, som man kan gå ud til på søen i Skanderborg via en bro, der lige ligger under vandoverfladen. Så nu kan vi gå på vandet i Skanderborg og gynge på en gynge, udført af Tilo Frank i samarbejde med kunsten i Aalborg. Oh, jæv, det er godt. Jeg synes, den har nogle forskellige layers, så du behøver ikke læse en hel bog om det. Så du har en tilgang lige meget, hvilken kontekst du kommer fra. Giver mennesker en lille smule en skub, så de vil egentlig ikke, hvor de falder ind, hvis det er en kunstværk, eller hvad det egentlig er. Så jeg synes, det er heller ikke så vigtigt, hvis folk forstår, at det er nu et kunstværk, de bliver del af, eller de er måske den sociale skulptur selv. For mig er det bare det vigtigste, altså hvad folk får ud af det, eller hvad de har for en oplevelse med det. Alle sammen har deres forskellige tilgang til det. It was very nice, it was very cool, and I could hear the wind blowing beside my ears, so that was good, yeah. Det er helt vildt, Oliver! Den kommer op snart! Hold nu kæft, hvor det vildt. Ej, hvad sker der? Nej! Okay, jeg skal også op! Ja! Hej, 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 hej!